der DK eller hvad? Ja! Hvad siger I til det? Nice, man! Hate City! Jeg er mega cool! Den motor der! Den motor der, det er en anden. Det er sygt! Fuck Mike! Det er fedt, det er! Nej! Det er fandme i år! I skulle ses lige nu! Det er fandme i år. Det er fedt, mand! Fuck, det er genialt. Det er for nøjeren! Jeg elsker det her! Jeg skal hente nogen et andet sted, så jeg kører lige lidt tilbage igen. Det er helt jo. Fuck, hvor er det fedt. Det er også amerikanske politier, der bruger den her. Humvee. Ja, det er der flere, der gør. Ja. Du kører ikke normalt rundt i Haderslev, gør du vel? Nej, ikke rigtigt. Nej, tænk det nok, men jeg har aldrig set den her før. Den er for vildt, mand. Nej, fuck, drenge. Drengene det her. Det er alt for cool. Nej! Vindet, det er det. Det er det, damer i. Der er ingen, der er damer i det. Det er fandme vildt. Ja, det er vildt. Det er den motor jo. Der er sgu da ingen fjulstrækker, der har sådan en syg motor. Fuck! Seriøst, jeg fatter ikke en skid. Nej, fuck. Det er fucking nøjeren. Nej! Synes jeg? Ja, det er for sygt, mand! Hvor er den sindssyg! Så, det var turen, gutter. Ej, Det er sikkert, mand! Det er nice! Fuck, hvor fedt, mand. Ingen problem. Ha' en god aften. Ja, i lige måde, mand! Wow, hvordan åbner den dør? Ja, det ligger jeg også. Ned, der er lige sådan et håndtag nede under der. Skide godt, gutter. Kan I hygge jer? Ja, i lige måde! Tak for turen! Fuck, hvor er det fedt. Hey! Det er sikkert, mand. Jeg vil bade din børn! Kunne I mærke den motor? Man! Jeg har optaget det hele. Det er vildt. Vi skal længere væk fra byen. Ja! Det er fucking lige meget. Den bil der! Fuck, hvor er det fedt. Jeg flyver det hele, mand. Nej, det må sindssygt. Det er min yndlingsbil. Er det Galla? Jeg fik Galla! Det er ikke sindssygt. Nej, politiet. Michael. Nej!